Nu skal jeg lege gerne min film ude på YouTube, og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Nu tæller jeg til 3. 1, 2, 3. Nu har jeg 2 pandekager. Nej, Gugge. Den pandekage tilhører Brian. Men jeg kæbte den. Ja, men det var mig, der kastede. Det er snyderi, Gugge. Jeg skal nok tage mig af Brians pandekage, at du bare ved det. Mange tak. Pandekager flyver op, og pandekager falder ned. Lad os se, hvad de ellers kan gøre. Ja. Oh. Jamen himmel og hav, jeg har mistet min pandekage. Min er også forsvundet. Min pandekageting er ligesom blevet væk. Det, der går op, vil altid komme ned. Ja. Ikke i det her tilfælde, Brian. Tvundet op i den blå luft. Det er umuligt. Der må være nogen, som har taget dem. Gennemsøg den fortryllede have. Vi er nødt til at finde vores pandekager. Ja. Sådan der.